er 2. juni 2015. Jeg står her i Tokkerup Mose og filmer på min fundne svamp, Lentinus tigrinus. Det er anden gang, den er fundet her i Tokkerup Mose. Det var 2 år siden sidst. Det er 19 dage, det var den 19. maj, at jeg så den første gang. Og det vil sige, at nu har den groet i 2 uger. Det er den 2. juni i dag. Der er nogle 20 frugtlegemer tilbage på stammen, og de har været forskånet for at få besøg af snegle, for ellers ville de sikkert være væk alle sammen, da jeg ved, at den er spiselig. Nu filmer jeg den for sidste gang, fordi den er begyndt at blive lidt velkedelig og tør at se på. Men samtidig er det jo meget skægt at have den minde om dette fund. Hvad er, man aldrig finder den igen? Man aner det jo ikke. Men man kunne håbe, at man også kunne finde den andre steder senere. Det ville være skønt, synes jeg personligt. Men dette er altså Lentinus tigrinus, som var en absolut nyhed for 2 år siden, da den kun 1 gang tidligere havde været registreret i Danmark.